Hej, så er jeg klar igen til at lave nogle podcast. Jeg lavede nogle i sin tid i 2019 i forbindelse med EU-valget, og det er jo så efterhånden 6 år siden, men jeg har også skrevet nogle artikler i Tidernes Morgen, en i 2020 tror jeg det var, og en i 2022, som man kan finde ind på min hjemmeside. Og de handler om den situation, som vi oplever nu med Trump, og hvor galt det kan gå. Hvis jeg nok bryste mig lidt af, jeg var vel egentlig ret forudsigende allerede dengang, og jeg forstår simpelthen ikke, det er nok lidt sådan, det her podcast lige kommer lige til at handle lidt om. Jeg forstår simpelthen ikke, at folk ikke har set det her komme. Og jeg forstår heller ikke, når jeg sidder og ser i TV-avisen, eller Deadline, eller Debatten, eller optagelser fra London og Paris, hvor vores statsminister og andre minister, de udtaler sig, at det er kommet så meget bag på dem. Og det mærkelige ved det er, at nu da det er sket, og det har stået på i en måneds tid, så er det som om det stadigvæk ikke er gået op for dem, hvad det er, der foregår. Altså, der er sket det, at en tosse, skulle jeg til at sige, en narcissistisk demagog, er kommet til magten i USA, og at det eneste, han egentlig er ude på, det er at lave et dynasti. Han har tænkt sig slet og ret at afskaffe det amerikanske demokrati. Det kan man jo gøre på den putinske måde ved at have et pseudodemokrati, hvor ingen andre får lov at stille op. Og så kan man altså sætte tingene i arv, om og som at sige, fuldstændig som om det var en kongerække, eller kejser, eller hvad vi nu skal kalde det, når der er så mange mennesker involveret. Og det, som er vigtigt også at forstå for de danske og de europæiske politikere, det er, at alt, hvad der har med alt andet end det at gøre, det rager ham en papskid. Det er kun et mål til at hellige midlet at blive præsident på livstid. Så alt det her med at sige, at Danmarks bedste og vigtigste allierede, det er USA, det er virkelig, virkelig farligt, fordi så laver man en pagt med djævlen. Og som vi jo alle sammen godt ved, at hvis man rækker djævlen en lille finger, så tager han hele armen. Jeg er godt klar over, at vi er bange for at miste Grønland og den slags ting, og hvad med Ukraine, og hvordan skal de klare den? De må klare den, og vi må miste Grønland, hvis det er nødvendigt. Er det vores overhovedet, som Trump jo sådan set også selv stiller spørgsmålstegn ved. Og det er det jo ikke. Grønland er jo ikke dansk. Grønland er grønlandsk. Så den diskussion bør man jo sådan set bare undgå. Ukraine, det er sørgeligt. Det er en del af den historie, som også er, som ligger til grund for den krig, som er nu. Men vi europæere, vi er simpelthen nødt til at vågne op til døden nu, og vi er ikke nødt til at slække Donald Trump i røven. Det er vi simpelthen nødt til at holde op med nu og her. Det kan kun være for sent at komme i gang med det. Vi skal selvfølgelig opruste, vi skal selvfølgelig arbejde sammen, og vi skal selvfølgelig sige fra over for de løgne, som der bliver fortalt. Fordi det er det, der er problemet grundlæggende i den menneskelige natur, det er, at vi kan ikke fordrage løgne. Ordentlige mennesker kan ikke lyve og kan ikke bygge deres liv og ræsonnement på løgn. Og slet ikke for et rullende kamera, det så vi jo med Zelensky her i fredags. Så vi er nødt til at forberede os på, hvordan håndterer vi løgnen, når den bliver så græld, som den er. Og det er så det, vi skal ikke bare tænke over, men handle på. Og det håber jeg på, at vi vil kunne snakke om i det fremtid, fordi det nytter simpelthen ikke noget, at folk sidder inde i studierne og siger det ene og det andet, og hisser sig op og kloger sig og bruger gamle dage, som, ja, dengang skete der sådan, og så skete der det her, sådan, og jeg ved en masse. Det er helt nyt det her. Alt er helt nyt. Alt bliver kastet op på ny. Og det, der kommer til at lande, bliver også helt nyt. Så vi kan ikke bruge de gamle dogmer nogensinde mere i den her sammenhæng. Jeg håber, at I kan lide at se de her sådan
ting, som jeg nu har tænkt mig at optage, og der vil komme nogle andre indslag sådan med jævne mellemrum. Over and out.